indfører det med den tykke ende først, så det ligesom, når det er inden, så smutter det lige op. Og så skal man lige rise med en negl, så saften i hvidløget kan få lov til at komme ud. Men det er ikke mig, der siger det. Det er ikke for sjov. Det lyder som om, det er dejligt. Nej, men det står der. Og så glidecreme, ikke? For at få det ligesom... Putter vi så glidecreme på... Ej... Jeg skal indtage 30 fed på 5 dage. Der bliver gang inden dernede. Ud. Må jeg blive herinde og se, hvordan du gør det? Jeg har aldrig prøvet at stikke ting op i røven. Det har du. Hvorfor fanden er det? Altså, det gik jeg da bare ud fra. Det værste var, jeg tøvede. Ja. Ud. Nå, ja. Hvordan gik det? Det sviger. Sviger det? Ej, meget. Er det okay?